Den unge badmintonspiller Mikkel Delbo Larsen har de sidste par år markeret sig i Ishøj Badmintonklub som en meget talentfuld ungdomsspiller. Vi har fulgt ham en hel dag. Mikkel Delbo Larsen fra Ishøj Badmintonklub er det store unge håb inden for badminton. For 14 dage siden vandt han 3 guldmedaljer ved EM i Frankrig. Vi har tegnet et portræt af den unge badmintonspiller. Tillykke med dine 3 guldmedaljer ved EM. Hvorfor tror du selv, du er nået så langt? Det ved jeg ikke rigtigt, men der var lige meget hårdt arbejde bag mig. Jeg har trænet meget. Sådan. Mikkels hverdag starter normalt klokken 7. Han skal have sin første time på Tostrup Realskole 5 minutter over 8. Blinkregningerne er til i dag. Dem tager vi lige sidste time, ikke? Skal bare huske det. Er det ikke, hvor meget I ser på jernsyn? Mikkel går i 8. B, og klassen starter med en matematiktime. Mikkel er en perleelev, ganske enkelt. Han kan det hele, og han er stræbsom, og samtidig er han beskeden. For eksempel nu, da han blev europamester, fik vi det først sådan stille og roligt at vide gennem nogle andre. Det er ikke noget med, han praler. Han er altid velforberedt, og han har kammerater i hele klassen. Han har nogle få, han er særlig glad for, men ellers har han ikke særlig meget tid til det, fordi han har så mange ting, han skal nå. Sidder han og sover i timerne, fordi han er træt efter træning? Nej, tværtimod, så har jeg en meget stor fornemmelse af, at han altid er i vil gøre. Han kan godt, en mand, der han har været til noget, være lidt træt, men så fortæller han det inden, og vi har den ordning, at hvis man har været afsted hele weekenden, så underretter man, siger bare, at man har været med til det, og det er så, at det er helt i orden for os. I gymnastikteamen vinder Mikkels hold i hockey. Er Mikkel en god kammerat? Det synes jeg. Han hjælper i hvert fald en, hvis man har problemer. Hvad laver I, når I er sammen? Det er forskelligt. Det er måske spille computer eller sådan noget. Lektier. Har han overhovedet tid til at have venner? Ja, det tror jeg. Men altså, han er meget sport, når han spiller så meget badminton. Så det bliver lidt svært nogle gange, men ellers så tror jeg, han har mange venner. Tør du at spille badminton med ham? Ja, det går fint nok. Får du ikke tæsk? Jo, det gør jeg. Mikkels klasse skal på ekskursion i 3 dage. Hvem skal lave kødsovs om torsdagen? Hvad forestiller jer? Skal vi have spaghetti til nogle lange nu? Ja. Kølsebrød, det skulle vi ikke. Hvad hun skal brække det, eller? Så mangler vi faktisk kun den der sovs i. Det er her ikke nogen steder. Jeg spørger ikke. Han ser snart. Ja. Altså, Mikkel går normalt hjem fra skole klokken 2:30, og så har han travlt. På alle hverdage venter en stor stak aviser på at blive delt ud, og det skal helst ske klokken 3. Hjemme igen kan Mikkel lige nå at holde en kort pause, inden han igen skal ud af døren. Dig og Mikkels far har spillet badminton i 30 år, og I har mødt hinanden i en badmintonklub. Havde Mikkel overhovedet et valg, når han begyndte at interessere sig for sport? Nej, han er nok blevet indoktrineret lidt, men han har spillet fodbold, men har selv valgt fra. Har I taget ham med til badminton, fra han var lille? Han har været med, fra han var helt lille, og han har startet med at spille, som da han var 5 år. Jeg ved, Mikkels lillebror på 7 spiller badminton. Hvad betyder det for en familie, at de alle sammen er involveret i den samme sport? Det er både positivt, fordi man har den samme interesse og kan hjælpe hinanden på den måde. Det kan også være en lille smule negativt, hvis man er 4 mennesker, der skal afsted i løbet af en weekend. Så der er mange ting, der skal hænge sammen. Men mest positivt.
Er du bange for, at han træner for meget, sådan, så det går ud over fritid og skole og kammerater? Nej, det er jeg egentlig ikke, fordi Mikkel han er god til selv at ligesom at sige fra, hvis han ikke kan mere. Han har haft en periode, hvor han har haft dårlige knæ, men hvor vi så han også selv har sagt fra for træning. Så det er jeg ikke bange for. Så du føler, han har et liv ved siden af? Ja, det har han, men hans liv er hans badmintonsport, helt klart. Og det tror jeg også, hvis man gerne vil frem, så er det også det, der drejer sig om, det er, at badminton er altså ens liv også. Mikkel har lige vundet 3 guldmedaljer ved EM i Frankrig. Hvorfor er det gået Mikkel så godt? Fordi han er en klog spiller. Fordi han er god. Fordi han er forberedt sig godt. Det synes jeg er nogle af de vigtigste ting. Hvad med talent? Han har også meget talent, det har han også. Men det er ikke nok. Man skal også være klog samtidig, og det er han meget klog. Fokuseret på, hvad det drejer sig om. Hvad med hans træning? Hans træningsindsats er også god. Han yder meget stor indsats. Du har kendt Mikkel i 5-6 år. Hvordan har han udviklet sig som badmintonspiller i den periode? Han har udviklet sig, som man skal udvikle sig, hvis man vil nå det, som han vil nå. Han udvikler sig næsten hver eneste dag, vi træner, synes jeg. Ved du, hvad det er, han vil nå? Jamen, han ligger ikke skjult på, han vil nå helt op i toppen af verden. Hvor langt tror du, han kommer? Det har han også muligheder for. Men hvis han kan undgå for store skader og stadig fortsætte med iver, han har i øjeblikket, så har han mulighederne helt sikkert. Hvad skal til for at blande sig med verden til eliten? Så skal han til at styrke sin fysik i det hele taget. Han skal have en masse vægttræning og styrketræning her de kommende år. Og så skal han fortsætte med at finpudse sin teknik, som i forvejen er rigtig god. I weekenden er der Danmarks mesterskab i Nørrebroby på Fyn. Hvordan vil det gå Mikkel der? Jeg tror, at han selv bliver skuffet, hvis ikke han får 3 medaljer med hjem af guld. Hvad siger hans træner? Jeg er helt enig. Du betragtes som et meget stort talent, hvilket også betyder, at der må være mange forventninger og måske også vis pres på dig. Hvordan har du med det? Det kan godt være hårdt nogle gange. Altså, for eksempel her til EM, så var der mange, der troede, at jeg ville vinde det hele og alt muligt, men det gjorde jeg så ikke. Det var bare at gå videre. Så. Hvordan har du så, når du ikke lever op til de forventninger, der er til dig? Jeg bliver skuffet, men altså, jeg må bare slå en streg over det og så sige, at der kommer nok en anden gang på et andet tidspunkt. Hvornår har du tid til at se venner? Ja, det er der så ikke så meget tid til, men det går heller ikke så meget op i, så. Men hvad laver du med dine venner, når du er sammen med dem? Jeg snakker med dem, og vi hygger sammen og spiller computer, og hvad man nu ellers laver med vores her. Spiller du også badminton med dem? Ja, nogle af dem gør. Det. Har du andre fritidsinteresser end badminton? Nej, det har jeg ikke. Badminton, det er det eneste. Hvornår har du sidst været til en fest? Det er lang tid siden. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg slet ikke huske. Er det fordi du også træner i weekenden, eller har du ikke lyst? Både fordi jeg træner i weekenden, og så også fordi jeg ikke har lyst. Det siger mig ikke noget at gå til fest. Har du tid til at have en kæreste? Nej, det har jeg ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg ved, at din familie støtter dig meget. Hvordan støtter de dig? De støtter mig meget med, at de siger, at jeg godt kan vinde kampen og sådan noget, tror på mig og sådan noget, kører mig til træning hver eneste gang og sådan noget, så jeg ikke behøver at tage toget og cykle og sådan noget. Så de hjælper mig rigtig meget. Betyder deres hjælp og deres støtte, at du også føler dig lidt presset fra den kant? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, de presser mig overhovedet ikke. Men I spiller alle sammen badminton i familien. Spiller I også sammen? Nej. Det ved jeg ikke hvorfor, men det er bare et eller andet, det synes jeg ikke, det har jeg ikke lyst til. Du tæsker ikke din far engang imellem i badminton? Nej, det gider jeg. Og heller ikke din mor? Nej. Du gider ikke at spille med dem, det er for kedeligt? Ja, faktisk. Du skal til det hjemme i weekenden, ved jeg. Kommer du hjem med medaljer? Det regner jeg med, men må jo se. Hvad tror du har med hjem? Jeg regner med 3 guld. Det håber jeg også på, men det ved jeg ikke, om det kan lade sig gøre. Men det spørger på. Vi ønsker dig held og lykke i weekenden.
Tak. Dagen er nu ved at være slut. Mikkel og hans familie kan nu pakke sammen og tage hjem. Mikkel havde i tirsdags, da vi fulgte ham, en træningsdag med kun 4 timers badmintontræning. Han skulle nemlig spare på kræfterne til weekenden, hvor han skulle til DM. Mikkel hentede 3 medaljer i weekenden, hvor han fik guld i single og mixed double, men måtte nøjes med sølv i herredobbelt.